Kære kongres, kære partifæller. I år sagde vi farvel til en af vores rigtig store kæmper. Måske ikke af statur, men af betydning. Anker, Danmarks tidligere statsminister, Socialdemokratiets tidligere formand og vores allesammens tillidsmand. Hele Danmarks befolkning sagde i marts et flot og rørende farvel til Anker. Og her på vores første kongres, siden Anker gik bort, vil jeg på kongressens vegne og på partiets øverste myndighedsvegne også sige tak. Tak, tillidsmand. Det er trist at sige farvel til en mand, som har gjort så stort et indtryk hos os alle. Men her til morgen, der vil vi hylde Anker og de idealer, som hans idé om et godt samfund hvilede på. Et samfund, hvor en ung mand fra fattige kår kan komme ind i magtens allerinderste cirkler. Hvor politikere ikke bare repræsenterer folket, men er en del af folket. Et samfund byggende på solidaritet og sammenhold. Det er det velfærdssamfund, som formede Anker. Og det er det velfærdssamfund, som Anker brugte hele sit liv på at forme. Anker satte aftryk på sine omgivelser i sjælden grad. Som modstandsmand, som fagforeningsmand, som folketingsmedlem og som statsminister. Politisk stod Anker på en urokkelig tro på velfærdssamfundet og demokratiet. Han tvivlede aldrig på, at vi kan nå bedre resultater i fællesskab end hver for sig. Det er en kold tid, vi lever i. Alle går rundt og fryser. Sådan lød indledningen til en af hans vel nok mest omtalte og kendte nytårstaler. Det var koldt i 70'erne. Oliekrise, arbejdsløshed, dyrtid og mistillid. Det var hverken let at styre økonomien eller samle et folketing med mange nye partier og ekstreme holdninger. Ja, det var en tid, der minder ikke så lidt om vores egen nutid. Der findes mange myter om Ankers tid som statsminister. Økonomisk uansvarlig siger dem til højre. Den sidste ægte socialdemokrat siger dem til venstre. En karikatur er det. For midt i det står der en mand, der samarbejdede og sloges både til højre og til venstre. Vi skylder Anker stor tak for, at Danmark kom gennem 1970'erne og 1980'erne med fællesskabet i behold. Personligt der husker jeg en politiker med internationalt udsyn og hjertet til venstre. Og nej, Anker blev ikke den sidste ægte socialdemokrat. De mænd og kvinder, som Anker gav tillid og ansvar i 1970'erne og i 80'erne, de førte den socialdemokratiske fakkel videre i 90'erne. Og den er ført videre frem til i dag. For selvom vi er nået langt med vores velfærdssamfund, så bor der også i dagens Danmark børn, der har oddsene imod sig. Som vokser op i små kår, hvor fremtiden som statsminister ikke lige ligger i kortene. Børn ligesom Anker. Så længe der er nogen, der kæmper deres sag, som kæmper for at skabe reelle og lige muligheder i vores samfund. Nogen, som ikke bare råber på paroler, men leverer resultater. Så findes der også ægte socialdemokrater, også i dag. Og den kamp skal vi føre videre i Ankers ånd. Og nu vil jeg bede hele kongressen om at rejse sig og holde et minut stilhed for Anker.
Æret være Ankers minde. Tak. Og nu, kære partifæller, har jeg glædet mig til at byde velkommen til en kunstner, der har fulgt Anker gennem mange, mange år. Alle socialdemokrater fra min egen generation kan synge med på sangen Gå til valg med Anker. Jeg var med i valgkampen som DSU'er, og bandet 40 i feber var med Anker rundt hele valgkampen igennem. Forsangeren hed Carsten Bo, og han og bandet fulgte Anker i mange år. Om lidt så skal vi byde velkommen til Carsten Bo her på scenen. Han vil sammen med sangerinden Sandra Botmann og musikeren Steffen Kvist spille og synge to sange. Først så skal vi høre sangen Tak Tillidsmand, som blev skrevet til Ankers 60-års fødselsdag. Anker han havde fået nys om, at partiet havde bedt Carsten komponere til lejligheden. Så sagde han på forhånd, at hvis der skulle skrives en sang på dagen, måtte den ikke indeholde hans navn. Og ligesom vi kendte ham, så besluttede Anker også til sidst at dedikere sangen til alle danske tillidsrepræsentanter. Den næste sang, det er Shangri-La. Anker har mange gange sagt til Carsten, at Shangri-La var en af hans yndlingssange. Da Ankers hustru Ingrid døde i 1997, der bad Anker Carsten om at spille sangen til hendes bisættelse. Allerede dengang, der sagde Anker også, at han gerne ville have, at Carsten spillede Shangri-La, når han selv en dag skulle sige farvel til denne verden. Det gjorde Carsten på Vega i marts. Og nu skal vi høre begge sange igen. Lad os sammen mindes Anker og tage godt imod Carsten Bo og bandet her på scenen. Tak. Tak for det. Godmorgen. Balancen spiller nye skud.
din smuk strædes, skal det ikke bare fælles, og for øvrigt synes jeg du smuk endnu. Skal det ikke bare fælles, og for øvrigt synes jeg du smuk endnu. Og når døden slukker, låser ind og lukker, kan du tage dit hvil roligt med et smil. Er du med i dag? Og skidt uden klage. Livet godt og ondt. Alt det blev der jo for. Shangri-La ligger meget langt derfra og mange år tilbage. Og fordi et smukt træ ældes, skal det ikke bare fældes, og for øvrigt synes jeg du smuk endnu. Shangri-La ligger meget langt derfra og mange år tilbage. Og fordi et smukt træ ældes, skal det ikke bare fældes, og for øvrigt synes jeg du er smuk endnu. Tak skal I have. Ja, det blev lige omvendt rækkefølge af, hvad Frank han introducerede. Men nu vil vi spille Tak Tillidsmand, og I må meget gerne synge med. En sang, der er oprindeligt blevet skrevet i anledning af Anker Jørgensens 60-års fødselsdag. Er vi klar? Ja. Vi har skrevet hurra, gået i smuk procession. Til en ny reception. Vi har trykket din hånd, spist og drukket din vin. Du har sagt, det var godt, at I kom. Resten druknet i grin. Bemærk, alle er her i dag.
et liv uden mål. En fremtid uden perspektiv. Du har svoret dit i en skål. Ved dit arbejderliv. Tak for det, kammerat. Tak for alt det du gav. Tak fordi du konstant var i fart. Tusind tak for i dag. Tak skal I have.